Det er simpelthen noget bøvl at vaske op. Og jeg sidder og koger vand i det her lille møgkomfur for at få vasket alle de her åndssvage ting op. I dag er vi taget videre til et område, der hedder et område omkring byen Truth or Consequences. Det lyder lidt mere cowboy-agtigt, end det er. Byen fik faktisk først navnet i 50'erne efter et tv-program, der hed Truth or Consequences. Så det var ikke så sejt alligevel. Men lige nu er vi ved Lake Buddy, som er sådan et naturreservat, I kan få lov til at se. Det er ret smukt. Og Kasper har fået lov til at fiske, han sidder derinde. Står derinde. Og vi har fået lov til at parkere på første parket. Og ja, nu får jeg så lov til at vaske op. Ej, det er okay. Der er bare stille. Og det er min opvask. Det kommer til at tage lang tid. Nå. Men det var lige det, jeg vil vise jer.